Kvinden er ganske glad for tøjvask. Jeg vasker gul med gul, grøn med grøn, blå med blå, og så videre, så videre, så videre. Jeg kan godt lide, at der er rene ting, og altså, det er jo også badeforhænget, sofapuderne. Det er jo en vane. Lige snart jeg kommer hjem, så skal jeg sætte en vask over. Så har jeg her, så kan jeg hænge den op. Endnu bedre, ikke? Hun er jo afhængig, altså... Hvad er der i vejen med? Jeg kan forstå det, hvis hun sidder oven på vaskemaskinen under centrifugeringen, men altså... Hvad er det der? Så lige hænge det op. Lige 2 tøjklemmer på bukserne, og så 2 på brysterne. Og hvad er det for en vanvittig omgang beklædningsgenstands apartheid, hun har gang i, altså? Hvis jeg skulle fylde en vask med gult tøj, så skulle jeg da ud og købe noget gult tøj. Tænk, hvor mange penge de kunne spare, hvis hun ikke sled deres tøj i stykker. Hun bruger 3,1 millioner liter vand på det tøjvask der. Hvorfor har hun så meget gult tøj? Har hun foxet i kaj? Er hun gift med Master Fatman? Jeg har aldrig vasket sådan der. Hvis jeg farvesorterer, så er det brune pletter, gule pletter, blodpletter. Problemet er, at jeg tit har alle 3 i et par boxershorts. Ifølge spareeksperimentet bliver indkøbsvogne større og større for at få os til at forbruge mere.